også. Men hvis han ikke opfører sig ordentligt, så Røg han ud. Så rører han ud af spillet. Okay, ja. Det er Los Badeo. Ja. Vi skal ikke lave den så lang, William, fordi det så ved kan vi ikke uploade den. Los Hospitos. Det er jo dårligt. Det er dårligt ikke. Hvorfor Den har er du en virkelig drage? Fordi den har jeg fået. Du skal ikke tælle så meget. Og vi Og laver I kan lige se, hvad jeg har. Jeg har Dragon Cannonolier og dem her. Og der går mange timer før min base åbner. Der er en base, der er åbnet. Okay. Der går lang tid før min åbner. Jeg tænker, at vi skal gøre den så lang, så han kan så vi kan opgradere den. Ja. Så vi kan nå at se videoen. Men ja. den kommer i hvert fald ud på YouTube. Ja, det gør den. Okay, skal vi bare sige, at vi stopper den nu, så vi kan få den opdateret. Nå, vi siger tak for i dag, fordi vi vil rigtig... Hej, så vi siger... Hej, Og vi kan, hej, hej. jeg kan sige hej, hej. Hej, hej. Ja, og... Ja, Hej hej.